Så YouTube, i dag laver vi en video med en af mine venner. Jeg skal nok tage ham, så jeg kan gå ind og følge ham. Og han skal have mange følgere, for han har kun 2 subscribers. Yes, jeg lå bare lige Nico lave introen alle sammen. Men i hvert fald vi er tilbage. Den første video var lidt usøgt med mig. Men I dag ja, spiller der er vi lige et meget. slags horrorspil, kan man sige. Kan vi ikke det, William? Jeg synes i hvert fald det er horroragtigt. Hvad står der? Der er faktisk Security. også security camera in the operation. Der er kamera i... Men jeg er jo sorry, hvis vi taler i munden på hinanden. Det er fordi vi prøver at tale så meget til jer gutter og gutinder. Yep, det er bare det. Der er også sådan et spil her. Time started beat faster. Hvad står der her? Nico. Ja. Du skal holde øje med det her. Ja, nu er vi etteren, og pilen går den her vej, så det er meget fint. Vi skal den her vej. Hvad står der her på det her? Keep left. Keep left. Okay. Oh my god, det er chok. Hej, Mark. Hvad er der her? Kan ikke... Nej. Ja, by the way, det jeg prøvede at sige var, at... hvad hedder det? Min første video var lidt usøgt, hvor jeg blev lidt sur i Fortnite. No smoking. Ja. No smoking. Go forward. Men hvad? Go forward. Kig ham. Jeg vil sige no, når de kommer med sådan noget der. No. Jeg har sagt no. Jeg trykker Nope. 1. No. 2. Hvad sker der egentlig, hvis vi gør det? Okay. Men stop lige. Security cameras, men skal vi egentlig ikke bare gå videre? Det vil jo nu. Det gør du bare, Oh my! Hey, hvorfor står du med et kors, bro? Turn back. No. Jeg ved no. Chosen. No, what the? Hallo? Turn back. Turn no. back? Fuck, jeg kom til at trykke yes. No. Ja, undskyld. Godt. Nej. Oh my god, okay. Men hvorfor kan vi ikke sige ja? Jeg kan kun sige no nu. Hvad? Vi er nødt til at gå den her vej. Oh my god, så går vi bare tilbage. Fuck, det er dyrt for... Okay, flashlight, det var bare dyrt. 15 Robux bare for et. Go for it, yeah! Så skal vi det nok. Fuck. 0 nu. 0? Vent. Skal man så ikke tilbage i det rigtige spil? Nu går jeg altså bare lige ud. No. Vil det loop, det her? Ja, er det ikke det? Jo, og han har en telefon. Ja, by the way, jeg er William. Det er Nico, som I kunne høre i starten. Ja. Det er et loop, det her på grund af. Det stod der også sidste gang. Yeah. Ja! Jamen, stop nu med det der. Nu står der 1. Jeg spammer bare Q. Fordi jeg ved, at det er ja nu. Men jeg tror, vi skal løbe tilbage, hver eneste gang vi ser sådan en der. Ja, eller hvad? Det tror jeg nemlig. Amen. Turn back. Nej. No. Oh my god, det er kraftigt. Vi er nødt til at bare gå lige ud. Så er det det eneste, vi kan gøre. Ellers må vi finde et andet spil og sådan. Det begynder allerede at være lidt kedeligt, det her, hvor det eneste, du gør, det er bare at gå fremad, jo. Og det er bare et loop, og alting er et loop. Der står nummer 2 herovre. Ja, bro, jeg er livet. Okay. Så Nej, men hvad? Jeg er disconnected, sorry. Det var faktisk rigtigt. Jeg er livet. Jeg har livet. Men altså, dude, bare lige så jeg YouTube-kanalen ved det på jeres... jeg sletter by the way min YouTube-video her. Hvorfor uploader du aldrig videoer? Hvad? Hvorfor opdaterer? Jeg kan ikke forstå dig! Du sidder jo... Hvorfor upload? Hvorfor uploader du aldrig dine videoer? Jeg har uploadet den ene, men jeg synes, den var lidt rodet, og den var lidt mærkelig. Jeg er ligeglad, jeg uploader næsten alt. Ja, du er en god YouTube. Wow, Midnight Furry. Jeg spiller det her så. Jeg har faktisk, tror jeg har prøvet det med min ven. Jeg skal spille Rivals. Rivals, hvad fuck er det? Det ved jeg ikke, det spil. Det er mega svært at skydespil. Så spiller jeg bare gyserspil og får mega god content ud af det. Get about myself, get around, baby. Skal jeg join, Nico?
det, men jeg er jo allerede gået i gang. Men hvad? Ja, det er gydespil og alt muligt, og du sagde, du ikke Ej, kunne lide det. jeg synes Rivals det er kedeligt, det gider jeg sgu ikke rigtig at spille. Ved du hvad, jeg spiller sgu et horrorspil. Jeg så det her, det fik 10.000 visninger på en YouTuber, der var helt ny, så jeg tror, jeg prøver det. Bro, jeg dør, fuck. Run. Løb. Det er jo klamt, det her spil. Bro, er klar, han bruger en SMG og alt muligt, bro. Jeg kan ikke skifte gun. Ja, kom lad os spille sammen, der er mig. Kom, ja, kom. Fuck, man. Nice. Hvor er bro hen? Han er der. Hit. Bro, han er klam. Han bruger lasergun og alt muligt nu. Klam. Nico? Ja. Kunne det ikke være content, hvis vi spillede den her op i sammen Chained, og så står der 2 player op i? Jo, det kan vi godt. Kunne det ikke være content nok? Jo. Vil du gøre det med mig? Chain, det har vi jo spillet. Nej, ikke det her. Det er nyt. Hej, Nico. Hej. Nico, prøv lige vent. Jeg skal lige starte min YouTube-kanal. Ej, vent, der er copyright her. Kom her. Nej, du skal gå væk. Op, Nico, op. Nej, gå nu væk med dig. Jeg kan ikke sætte mig. Hvorfor kan jeg ikke sætte mig? Ja, Nico, hop ud. Selvom jeg hopper, det gider jeg ikke. Gnome Race. Så du gider ikke spille alligevel, eller hvad? Nej, på grund af, hvis jeg hoppede, jeg prøvede at hoppe ud. Jeg prøvede også en tryk exit, den gad ikke. Vil du ikke join igen så? Jeg giver det et forsøg mere. Ja, det er det. For jeg skal også i seng om 6 minutter. Kun på grund af, at der er skole i morgen. Yes, og så? Godt. Default. Ja, hvad skal vi så gøre? Ja, det er fint. Og så skal vi vente, vist. Nej, Link. Er det mig igen? Please wait. Oh my fucking god. Ja, Link, tak. Dusty Valley. Og lol, man kan pulle hinanden. 2 sekunder. Ja, hvordan puller man? 2 sekunder, jeg tager lige musikken fra. No. Ja, tusind tak, Nico. Nej, Nico, det kunne være en god, hvad hedder det? En god intro, hvis du puller mig. Ja. Og når jeg siger, hvad så alle sammen, velkommen til den video, så puller du mig, okay? Ja. 2 sekunder, jeg skal lige se, om det virker. Hvad så alle sammen, velkommen til den video. I dag, spiller vi med min bedste ven her. Vi spiller pull, et eller andet 2-player pull op i ting, fordi vi har ikke en skid andet at lave. Alice, lad mig komme op, mand! Alice! Nico! Nico! Jeg kan ikke komme op! Get up! Nå! Ja, Nico, du skal ned igen. Du kan ikke bare løbe solo. Jeg skal lige get up. Og det er, mand. Så kan du fandme... Nu kan du få turen. Nico, chill! Bro, go. Ej, Nico! Bro, du skal jo kravle. Ja, Nico han er meget rusher-type, så... Som I kan se, det er også... Jeg skal lige mute dem med voice chat, fordi de er ulækre. Oh my god! Shit, jeg reddede dig. Er du klar? Hop! Oh my god, Nico! Vi skal den her vej. Shit! Wow. Ting med det, lad mig da. Boink. Og så... Nu kommer jeg til at... Ja, det er det. Ja. Ja, som du kan se, jeg er den med rigtig meget anger issue.
Jeg kan ikke huske, hvad det hedder på dansk. Det hedder bare Anger Issue, tror jeg. Jeg ved det ikke. Nå, hvad hedder det? Jeg har et højt temperament. Scheisse! Det her spil gider jeg ikke. Nå, Nå, lad os spille igen. nej. Det gider jeg ikke. Hvor fanden var det der gnome-ting? Jeg vil gerne prøve det der gnome. Hvad? Gnome Race. Der er et spil, der hedder Gnome Race. Gnome Race. Ja, nu joiner vi sgu bare Nico. Du sidder synes bare på en gnome, mand. Jeg er på en gnome. Hvor meget speed har du? Mega lidt. 250. Ja, Fudge. Klik. nu det er det skal. William, jeg må ikke bruge autoklikker. Nej, det gider jeg sgu ikke at bruge. Men du skal ikke sige det og så bruge det. Jeg gør det. Jeg hader sådan nogle mennesker. Go. Hvor meget speed har du nu? 384. Du får så speed, mens du ved ikke om den der. Nice, jeg har 500 kun. Kan jeg ikke klikke, mens jeg har 50 mens. Gutter, kan I ikke lige skrive ned i hvad hedder det, beskrivelsen af Gnome, ikke den der sang. Det tror jeg. Fordi jeg kan ikke huske det. Nu har jeg 600. Jeg har 1000. Nice. Ej, ikke helt. Men kan jeg egentlig ikke, kan jeg ikke gå tilbage nu? Nej! Skins. No. Kan man ikke gå tilbage? Hvordan går man tilbage? Magic, hvad fanden er Magic? Nå, det er sådan en bog. Trails. Hvordan går man Hold da, tilbage? kender det dyr. Hvordan går man tilbage? Rebirth. Story. Hvor står det rigtigt? Undskyld. Hvor mange wins har du? William. Jeg har... Jeg ved ikke lige, hvordan man ser ud. 319. Jeg har 353. Og 1000 speed. Over 1000. Fedt. Jeg har 1300 speed. Jeg har 1200 speed. Du har købt pet, bro. Du har sgu købt pet. Nej. Willy, jeg har claimet min gift, og jeg har claimet min daily. Nå, hvor fanden claimer man daily? Og ved siden der er gift, og hvor du kan købe wins. Tak. Som klamme personer gør. Køber wins. Ja, føj. Jeg har 500 wins at gøre godt med. Free reward open. Nej, Ja, dog. det kan jeg ikke. Ja. Sådan der. Hvad fanden? Hvorfor åbner jeg den her til? Nå, det er 200. Men jeg kan åbne 2. For ikke, jeg får noget afgør ikke. Ej, hvor er det dårligt. Man kan klikke. Okay, nu får jeg 2 per klik. Det er jo næsten ikke engang en upgrade. Kom. Er det det? Hold der. Ja. Ja. Jeg får 10 minutter mere. Nice. 2000 speed. Hold da op. Jeg har 3000 speed, mand. 4000 speed. Og nu fik jeg 500 speed med. Det er faktisk... Jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes bare sådan simulator runs her, de er sjove. Ja. De er okay sjove. Jeg spiller ikke også. Jeg er så OP i. Det er klikker simulator.
Ja, det kunne jeg bare huske var mega populært engang, men det er det bare overhovedet ikke mere. Nej, jeg spiller det næsten aldrig mere. Oj. Hvad sker der for din computer, William? Hørte du det godt? Ja, bududin. Budun. At det var lige fordi, jeg unpluggede lige mine ting. Fucking fluffy pisse dyr. Jeg får 11 wins hver eneste gang, jeg kører igennem en. Som sagt, gutter, det her det er blevet en lidt random video. I hvert fald. Gyserspil, det er ikke sjovt. William, ved du hvad jeg troede med Gnome Simulator? Jeg troede det var sådan en gnome, du løb væk fra, så kom den efter dig. Og så når en gnome fangede dig, så kom du tilbage til start. Ja. Det er Nå ja, ikke by the way, den første video var lidt sjov. Det var bare mig, der blev lidt sur på Fortnite. Yes, det synes jeg ikke, vi skal tale om. Bare dig. Fudge! Ja. Og Nico er sådan en, der ikke bander. Prøver i hvert fald det bedste, ikke at få banden. Hvad? Prøver det bedste for ikke at bande. Jeg kan købe det der æg for 1000. Lækkert. Jeg kan købe det på 5. Jeg køber lige det på 5, faktisk. Rare flamingo! No way, og så får jeg Så får jeg fudging, Nico. Så får jeg fudging, hvad hedder det, epic fra det der bedste æg. Nice. Nu får jeg kun 6 per klik nu. Hold da op. Man flyver da godt nok afsted. Godt lige sådan her. Oh my god. Ja, sorry, den ringede. Det er min besked. Jeg skulle lige få sådan noget. Og det kan sgu fandt. Nå, så det skulle jeg ligegyldigt. Nico? Ja. Og du har stadigvæk godt. Hold da kæft. Men lige undskylder jeg hele tiden åbne mit program for. Jeg er rimelig ny til det her. Nu har jeg 25.000 speed. Du gjorde det? Fuck, hvor ulækkert. Hvad? Ja, du fik ægget. Hvad for det ikke? Du fik det der oppe i Get Gift. Du fik det der pet der, gjorde du ikke? Jo, jeg fik Boku. Jeg tager det ikke på. Jeg synes, det er fucking OP. Jeg får 20.000. Ja, det er alt for OP, synes jeg. Min bedste pet det er en flamingo, som jeg selv har åbnet. Men man får det jo, så det er ligegyldigt. Jeg synes ikke, det er rigtig klamt. Ej, Nico. Hvad mener du? Ej, det var mig, der bare stak af. No. Jeg kommer faktisk til at klare den her runde, tror jeg. Hvis du er heldig, så tror jeg lige, du når den. Jeg nåede det fandme kun lige, gjorde jeg ikke? Jo, jeg gjorde fandme. Jeg ved det ikke. Ja, lad mig åbne sådan et klamt æg her. Og selvfølgelig får jeg en bird. Det var kraftet med pikke dumt. Just give me my money. Nej, hvor var det der dumt. Hvad nu? Jeg kunne have fucking rebirthet. Seriøst. William, du sagde, at Pedro var klamt. Ej, jeg synes, det er okay. Just give me my money. Hvordan går din klik så hurtigt op? Mine? Ja. Bro, jeg har dobbeltklik mus på. Men det må du jo ikke. Det er jo ikke fair. Det er ikke snyd, det er bare noget med min mus at gøre. Seriøst. Det er rigtigt.
Man kan få en fucking dobbeltklikmus. Klamt. Men undskyld, jeg siger det, men det er bare klamt. Ja. Jeg ved det. Så Jeg kan godt slå det fra. Ja, jeg vil gerne slå det fra. Ja, bro. For jeg lige ved at sige, så må jeg jo også gerne bruge en autoklikker. Nej, det må man ikke. Dobbeltklik, det er jo... Nej, er du seriøs? Er du skudt, Nico? Jeg har hørt dig. Venny, vi lige er klar runden. Jeg vil bare lige sige, ja, det er fordi, jeg lige rebuffede. Hvis jeg ikke var rebuffet, havde jeg klaret runden allerede nu. Du har ikke rebuffet, for du har stadig din 40.000. Nå, det er bare sjovt. Der står ellers en rebuff ved mig. Nå, det er... Jeg tror, jeg går ind i næste verden. Ja. Skal jeg vente på dig, eller? Det bestemmer du helt til. Jeg tror bare, jeg venter på dig, faktisk. Just give me my money. Hvad er der med dig og give me more money? Det ved jeg ikke. Hey, jeg har fået min første egg hatching. Reduce the egg price by 20. Jeg har fået en magic runner. Jeg har fået en eller anden runner. Den equipper jeg. Holy moly, jeg har 1 billion. 1 billion hvad? Nå, men fuck. 115.000 speed har jeg. Hold da kæft. Farvel hele server. Billy, det første jeg gør i morgen, når jeg står op i går, det er at tænde en computer og spille det her. Mm. Jeg synes, det er sjovt. Og Billy, jeg skal cykle i skole, så jeg skal allerede cykle klokken 7, for det tager en halv time at cykle derned næsten. Ja. Jeg gider ikke engang at rebuff, på grund af, lad mig kæft, du mister al din speed. Nej, men jeg gør det. No. Ikke hvis du rebuffer midt i game, midt inde i kampen der. Jeg mistede heller ikke noget. Nå, Vilje, skal vi tage ind i næste verden? Bro, vent lige på mig. Eller skal vi lige tage en runde mere herinde? Jeg tager bare lige klikker runden her, og så tænker jeg... Ved du hvad, jeg gider ikke engang klik. Gå ind under shop, og så gå ind under den der dobbeltklik. Den er fucking vild. Dobbeltklik? Ja, ind i potions. Potions, ja. Jeg har ikke nogen dobbeltklik potion. Jeg har ikke engang nogen potions. Nå, det er jeg. Jeg går ind i næste verden. Gør det. Men Ville, jeg har 2 times wins. Så det har jeg faktisk godt, tror jeg. Just give me my money. Fuck. Ville, vent lige 2 sek. Er der ikke nogen, der kan skrive ned i kommentarerne, hvad I har lavet i jeres sommerferie? De bedste ting, og det bedste, I har lavet i jeres sommerferie, det vil jeg gerne vide. Hvad? Hvad? Ikke noget, du skal blande dig ind i, det er ligegyldigt. Okay. Det var bare lige, jeg skulle bare lige høre, hvad de har lavet i sommerferien, dem der ser med, eller hvis der er nogen, der ser med. Nå. Det vil jeg faktisk også gerne vide, hvad har I egentlig lavet i sommerferien? Ja, Nico ser, hvad har I lavet? Det vil jeg faktisk også Ja. lidt gerne vide. Jeg læser jo kommentarerne på Nikos video. Ja. Jeg har simpelthen fået en blå gnom. Hold da op. Sorry YouTube, jeg skal slukke nu. Nej, det er fint. Hej hej. Farvel.